Vi hører noget vældig interessant, og noget, der sådan er noget fremtidsperspektiv i. Og det bliver spændende. Og det, der også er spændende, det er, at det er en kollega fra et andet sygehus, som er kommet for at berige os med noget viden. Jeg tænker lige før, at jeg siger velkommen til vores gæst, så... Der er det der med mobiltelefonerne, der helst skal være på lydløs. Og så vil jeg sige velkommen til dig, Rikke. Som er der en, der skal gøre det? Hvad jeg gør bare sådan her. Hvis den kan. Velkommen til dig, Rikke. Tak. Fredslund Andersen, som kommer fra, jeg synes, Lillebælt, men der er Vejle sygehus. Ja. Og du er jo molekylær biolog, og det glæder vi os til at høre, hvad du har på hjerte. Det, som du vil sige noget om, det er cirkulerende DNA til detektering af kræft. Det lyder rigtig spændende. Og... det, som du har lavet, det er, at der er lavet forsøg med at anvende metoden inden for metastaseret kolorektal kræft. Og du har lige fortalt mig, at ja, det er kræftområdet, I beskæftiger med, men der er også andre muligheder end kun på kræftområdet. Og det, som er lovende i forhold til den her måde, det er, at det bliver... både nemmere og bedre at se, at lave biopsier. Og så det har jo noget at gøre med, at patienterne oplever en bedre og nemmere behandling. Så det glæder vi os til at høre. Så velkommen til. Tak skal du have. Må jeg overtage den? Du får den. Ja, men det er rigtigt. Jeg vil fortælle om cirkulerende DNA i dag, og med fokus på kræftområdet. Det er noget, som også bliver brugt inden for fetalområdet og inden for transplantationer osv. Men nu er det så kræft, jeg vil fortælle om i dag, fordi det er det, jeg arbejder med til på Vejle sygehus. Og det, vi tænker, at det her det skal bruges til, det er til at monitorere kræftpatienter. Så det er sådan set ikke til at detektere kræft, men til at monitorere patienter, som vi ved har kræft. Og det kan jeg komme tilbage til, hvorfor vi tænker, det er der, det har sin store force. Problemet med kræft er nemlig, at det er meget svært at monitorere over tid. Man har måske ofte en primær tumor, som man har opereret ud. Den kan man så undersøge for forskellige patologiske ting og for molekylære forandringer. Men som tiden går, så er det svært at monitorere, hvordan kræftsygdommen udvikler sig. Man kan jo scanne, og man kan også i nogle tilfælde tage biopsier, men det er selvfølgelig ikke noget, man ønsker at gøre i tid og utid, fordi det er et meget invasivt indgreb at tage en biopsi, og det er heller ikke altid muligt at få en relevant biopsi taget ud. Så det, der er blevet opdaget for efterhånden en del år siden, det er, at vi alle sammen har DNA cirkulerende i blodbanen. Frit DNA, som ikke er i blodcellerne, men frit i plasmafraktionen. Og ligeledes for efterhånden mange år siden, så fandt man ud af, at en tumor i kroppen også udskiller DNA, som bliver sendt ud i cirkulationen. Det vil så sige, at man kan ved at tage en blodprøve og isolere plasma derfra, kan få et indblik i det DNA, der kommer fra tumoren. Tumorer de indeholder altid, stort set altid, ændringer i DNA'et i forhold til det normale DNA, som vi har i vores øvrige celler. Og dem kan man så gå ind og kigge nærmere på. Man kan også kigge på, hvor meget der er af det her, og se det som et udtryk for,
hvor aggressiv sygdommen er, hvor meget sygdom der er, og eventuel restsygdom. Men det er så det, jeg vil komme nærmere ind på nu, hvordan vi har kigget på det, og tænker, at vi skal kigge på det fremover. Hvis vi starter med at kigge på, hvor meget DNA der er, så i non-cancer, har jeg kaldt dem her, altså nogle raske laboratoriefolk, tror jeg, det var de fleste af dem, så ligger vi på et niveau omkring ca. 3-5-6.000 kopier af et gen per milliliter plasma. Og det er så den enhed, vi ligesom arbejder i, det er kopier per milliliter plasma. Hvis vi så kigger på metastatisk cancer, og her har vi kigget på lidt forskellige typer, så kan man se, at det er kraftigt forhøjet ved langt de fleste patienter med metastatisk cancer. Det her det er jo en logaritmisk skala, så man kan se, at niveauet i raske er forholdsvis snævert og ret ensartet, hvor det spreder meget mere ved, ved cancerpatienterne, og det ligger oftest meget højere. Hvis vi så kigger på lokaliseret sygdom, altså hvor det ikke har spredt sig, så er niveauet faktisk meget lig folk uden cancer. Det spreder noget, men altså medianen er jo ikke væsentligt forskellig, og der er langt de fleste ligger på et niveau, som er fuldstændig som raske personer. Hvis vi så kigger på det vi kiggede på her, det var bare totalt set, hvor meget DNA er der i cirkulation. Det vi så for alvor er interesseret i, det er jo så det, der kommer fra tumoren. Og hvor meget er det så er det i cirkulation? Der kigger vi så på en procent cirkulerende tumor-DNA. Det vil sige, at man tager, hvor meget af den variation, man nu kigger på i forhold til det totale DNA. Det her det er kolorektal cancer, hvor vi inddeler i fire stadier. Stadie 1-3 er lokaliseret sygdom, og stadie 4 er så metastatisk sygdom. Og igen kan man se, at der er rigtig meget af det her cirkulerende tumor-DNA, når sygdommen har spredt sig. Ikke så meget ved de lokaliserede. Og hvis vi prøver at kigge på det på en logaritmisk skala i stedet for, fordi så er det lidt nemmere at se, så kan man se, at stadie 2-3 ligger på omkring 0,1% af det totale DNA er tumorspecifikt DNA. Stadie 1 har vi ikke så mange patienter her, men der er det faktisk endnu lavere, hvor de metastatiske, der spreder det rigtig meget, men mange af dem ligger op på 1-10%, og nogle går helt op til, altså vi er meget tæt på 100%, og det er altså, når vi er meget langt i forløbet af sygdommen, så kan det gå op og blive til meget, meget høje niveauer. Og hvis vi så snakker sådan i kopier igen, hvor meget er det så egentlig, vi snakker om? Altså hvis man siger 0,1%, så svarer det jo til, at der har været en tumorspecifik i forhold til 1000 af de det, vi kalder vildtype, altså normal DNA-molekyler. 0,01%, det er 1 ud af 10.000, og hvis vi tænker tilbage på, hvad jeg sagde før, at i sådan 1 milliliter plasma, så er der måske 3-6.000 kopier, så er det jo nok optimistisk at komme længere ned og måle lavere niveauer end omkring 0,1%, fordi der er simpelthen ikke mere DNA at måle på. Vi bruger som standard 4 milliliter plasma til de her analyser, og det er jo simpelthen for at få nok materiale til at detektere de her meget lave niveauer, som man ser, ikke mindst ved patienterne med lokaliseret sygdom. Det her er en oversigt over, hvor mange patienter vi har fundet det her cirkulerende tumor-DNA ved. For et er niveauet af, hvor meget man finder, men noget andet er jo så, hvor mange patienter er det egentlig muligt at finde noget ved. Og igen, metastatisk sygdom, jamen så finder vi ved stort set alle. Altså det,
er selvfølgelig intuitivt logisk, at når vi har spredning i kroppen, så har vi også et højt turnover og meget DNA, der bliver sendt ud i cirkulation. Stadie 2 og 3, der ligger vi på knap 50%, hvor stadium 1'erne er vi helt nede omkring 15% cirka. Og det i sig selv er måske i virkeligheden en prognostisk faktor, om man har cirkulerende tumor-DNA, eller man ikke har det. Vi tænker, at det formentlig ikke er et godt tegn, eller at det er et udtryk for en mere aggressiv sygdom, hvis man har cirkulerende tumor-DNA, end hvis man ikke har. Nu er jeg jo molekylærbiolog, så derfor skal vi lige have et enkelt slide om de metoder, vi bruger til at lave de her analyser i laboratoriet. Traditionelt set så DNA-analyser laver man ved at oprense noget DNA fra sit materiale, og så bruge hele materialet i en analyse. Når vi er ude i at skulle lede efter noget meget sjældent i en baggrund af noget sådan mere almindeligt, for eksempel hvis man gerne vil finde noget, der findes i en ud af 10.000 kopier, så er man nødt til at spætte reaktionen op, i stedet for at kigge på det hele som sådan en samlet suppe. Og for nogle år siden, der kom der en teknik, der hedder digital PCR. Og det første, man gør i den proces, det er at tage sit DNA, og så splitte det ud. I det system, vi bruger, så er det i oljedråber, og man fordeler det sådan, at der cirka er et DNA-molekyle i hver oljedråbe. Så kigger man så på det ene DNA-molekyle i hver dråbe, og så viser analysen så, om der er et DNA-molekyle, om det er et vildtype, eller om det er et muteret DNA-molekyle. Og det gør altså, at man kan opnå en meget høj præcision i sin analyse ved, at man tager sådan billedet i talt hver molekyle og kigger på hver for sig, i stedet for at tage en suppe og prøve at kigge på det hele og prøve at finde de der sjældne molekyler, mens man har alle de mere almindelige molekyler i den samme reaktion. Så det gør, at man faktisk kan gå ind og finde de der meget få i den her baggrund. Kraftigt øget signal-støjforhold, og en anden fordel er så, at man får en absolut kvantificering, som heller ikke har været mulig med mere traditionelle molekylærbiologiske metoder, fordi man simpelthen går ind og tæller de her molekyler enkeltvis via dråbeopdelingen. Så det er en meget anvendelig teknik til det her formål, og det er den, vi bruger til alle vores analyser i øjeblikket. Så vil jeg fortælle lidt om nogle applikationer. Vi har jo lavet forskellige studier på det her gennem de sidste cirka 5 år har vi nok været i gang med det her. Der er ligesom 3 områder, vi ser anvendelsen af det her. Der er som en prognostisk markør til monitorering under behandling, og så til at monitorere for behandlingsresistens. Så jeg vil lige kigge lidt på de 3 områder og fortælle om, hvad vi har lavet inden for det. Hvis vi starter med at kigge på det, der er lettest at måle på, nemlig det totale DNA i metastatisk cancer. Det er en ret simpel analyse, og der er meget at måle på, så det er noget af det, der er nemmere at gå til. Og som jeg nævnte før, så er der et signal i de her metastatiske patienter. Der er nogen, der har et meget højt niveau, der er nogen, der har et meget lavt. Og hvis vi prøver at dele dem op efter dem, der har et meget lavt niveau, det her det er så delt op i kvartiler, og så dem, der har et meget højt niveau, så kan man jo se, at der er ret stor forskel på, hvordan deres overlevelse er. At dem, der har et meget højt niveau, har en noget dårligere prognose, end dem, der har et lavt niveau. Vi har, det var så kolorektal cancer, som er det område, vi har arbejdet mest med, men vi har også lavet studier inden for lungekancer, hvor der også er det her, det er så hvor patienterne er delt op efter median værdi af
af total DNA. Så dem, der ligger over medianen, har en meget dårligere prognose end dem, der ligger under. Det samme gælder ovariecancer, hvor vi også har lavet de her studier, og det er jo så igen alt sammen på metastatisk cancer. Hvis vi kigger på cirkulerende tumor-DNA ved de metastatiske patienter, igen så er der noget at måle på ved langt de fleste af de her patienter, og hvis vi kigger på dem også fordelt efter medianen, jamen så ser vi det samme billede igen, altså at der er en væsentlig forskel i median overlevelse. Det er 99 versus 280 dage på dem, der har et højt og et lavt niveau. Det kan også deles op i kvartiler, og vi har vist det her flere gange, at man kan altså isolere en gruppe af patienter, som har en rigtig dårlig prognose. Hvis de har et meget højt niveau, så giver det en meget, meget dårlig prognose. Og tilsvarende, hvis man ikke har ret meget, jamen, så giver det en noget bedre prognose. Og det er jo så selvfølgelig et spørgsmål, hvad man skal bruge det her til, og det vil jo så afhænge af, hvilken cancerform man snakker om, hvilke behandlinger der er til rådighed. Og for de her patienter, der kan det jo i nogle tilfælde måske mere være et spørgsmål om, at der er ikke nogen behandling at tilbyde. Vi kan se, at det vil ikke virke, så man måske i virkeligheden skal skåne patienter for behandling. I andre tilfælde, hvor man har nogle meget effektive behandlinger, så vil man jo kunne gå ind og sige, at her skal vi virkelig gøre en ekstra indsats og sætte hårdt ind. Men det vil jo altid afhænge af den specielle situation, af hvilken form det er. Hvis vi så snakker lokaliseret sygdom, så har vi vist, at det med at kigge på total DNA, det kan man ikke rigtig bruge til noget, fordi de skiller ikke rigtig ud i grupper. De ligger meget på de samme niveauer. Så der mener vi, at man skal kigge på det cirkulerende tumor-DNA for at kunne bruge det her til noget. Og som I umiddelbart kan se, så er det her jo patienter med en helt anderledes god prognose. Det er jo patienter, som kan opereres, og som i mange tilfælde bliver helbredt af det. Den blå, eller de to blå her, kan vi i dag slå sammen og sige, at det er dem, hvor vi ikke kunne måle noget cirkulerende tumor-DNA. Og den røde er jo så dem, hvor vi kunne måle noget cirkulerende tumor-DNA. Og det er så i en blodprøve, der er taget på operationstidspunktet. Og man kan jo så se, at man igen kan identificere en gruppe af patienter, som det går signifikant dårligere. Og i det her tilfælde og i den her setting, der kunne det måske være dem, hvor man skulle gå ind og give noget adjuverende kemoterapi, og hvor det kunne svare sig at gå ind og gøre en ekstra indsats, hvorimod langt de fleste af de andre klarer sig jo rigtig fint. Så det er vi ved at sætte studier op, der skal undersøge nærmere, om man kan gøre det på den måde. Så handler det om monitorering. Det er jo så, når man går i gang med at give kemoterapi for eksempel, så vil man jo gerne have en idé om, det virker, eller om det måske holder op med at virke på et tidspunkt. Så der har vi lavet et studie med omkring 85 patienter, igen metastatisk kolorektal cancer, som vi har fulgt under kemoterapibehandling. Og de har så fået den her behandling ind til progression. Og der har vi så gået ind og undersøgt deres primære tumor og identificeret en mutation, som vi så har forsøgt at genfinde i deres plasma. Og der er så taget prøver ved hver kemoterapiserie, så de her punkter svarer så til hver måling. Og det her billede er meget typisk, det er stort set det, vi ser ved alle patienterne, nemlig at niveauet falder initialt, så er der måske
måske ikke en fase, hvor det ligger rimelig konstant, og så begynder det at stige. Og sidste prøve, det er jo så der, der klinisk er set progressionen på en, eller på en scanning. Og i det her tilfælde er det jo så omkring ja, et halvt års tid inden, at vi begynder at se en stigning i det her cirkulerende tumor-DNA. Hvilket jo formentlig indikerer, at behandlingen allerede på det tidspunkt ikke har den ønskede effekt. Endnu et eksempel, hvor det er faktisk nogenlunde det samme, at det ligger omkring et halvt års tid inden, at vi ser den her stigning. Ved enkelte patienter, der så vi det her forløb. Absolut ingen respons overhovedet. Og samtidig er det her jo så en patient, der starter utrolig højt i cirkulerende tumor-DNA-niveau. Og det vi sådan set har vist, det er, at det er dårligt prognostisk at starte med et meget højt niveau, og at man initielt skal se et fald for at kunne måle noget respons. I et tidligere studie fra 2014 har vi vist, at den røde og den blå er dem, der har progressiv sygdom eller stabil sygdom, og grøn er så dem, der har opnået et partiel respons. At ved at sammenligne baseline-niveauet og efter tre cykler, altså hvis man skal opnå et respons, jamen så ser man altså det her fald. Og det er faktisk ret kraftigt. Det falder jo så fra de alle sammen normaliseret til 100% ved baseline, at dem, der har et partiel respons, de falder altså median ned til, jeg tror, det er 22%. Så man skal se et kraftigt fald for, at der er en effekt. Hvis man efter tre cykler ikke har set et fald, så er det et klart tegn på, at behandlingen ikke har nogen effekt på den patient, og at man måske skulle overveje at skifte til noget andet. Og på samme vis, så det her det er så en samling af næstsidste besøg og progressionstidspunktet, så ser man en kraftig stigning både i det totale DNA og i det øverste. Den blå er cirkulerende tumor-DNA, og den røde er det totale DNA. Og det er altså fra igen normaliseret til 100% og så op til over 200%. Altså der sker simpelthen en fordobling. Så en stigning i cirkulerende tumor-DNA er en indikation på, at der er progression på vej. Så det sidste, jeg vil snakke om, det er behandlingsresistens, som jeg synes er et rigtig spændende område. Kræft er jo ikke en stationær og homogen sygdom. Den er faktisk meget heterogen og udvikler sig over tid, ikke mindst molekylær biologisk set. Der er fra starten en bestemt molekylær profil, men den udvikler sig over tid, og ofte så er det bestemte kloner, som tager over, og som er de mere aggressive, der spreder sig. Og der kan så ske det, at man, når man behandler, selekterer for bestemte kloner, som har en bestemt molekylær profil. Det vil sige, at hvis man kun kigger på den primære tumor, når man er inde og skal vælge behandlinger, som nogle af de nye behandlinger er jo koblet op på en bestemt molekylær profil, og hvis man så undersøger den primære tumor, jamen så får man måske ikke det rette billede af, hvordan situationen er hos patienten år senere, hvor patienten skal have den her behandling. Der er jo i de senere år kommet rigtig mange nye behandlinger inden for kræftområdet. Det er de her, vi kalder targeterede behandlinger, som går ind og hæmmer bestemte steder i nogle pathways, som er med til at drive canceren. Nogle af de mere kendte er nok de her EGFR-antistoffer, som hedder cetuximab og panitumumab, som går ind og blokerer EGFR-receptoren. Det er for at blokere den her signaleringspathway, som fører til proliferation og vækst af tumoren. Der har man så vist, at patienter, som har mutationer i de gener, der ligger her nedstrøms,
har ingen gavn af den behandling, fordi det hernede, det kører uagtet, at man blokerer herop. Så der undersøger man primære tumor hos patienter og bestemmer, om de har de her mutationer. I kolorektal cancer findes de ved omkring 40-50% af patienterne, som så ikke kan tilbydes de her behandlinger. Lungekancer, der er det EGFR-inhibitorer, som går ind og blokerer hernede. Der er, det har jeg jo faktisk her. Der er indikationen, at man skal have EGFR-mutationer i det her område, for at behandlingen virker. Tilsvarende for at få en BRAF-inhibitor, skal man have en BRAF-mutation osv. Det, der så er ved at vise sig, det er, at patienterne udvikler resistensmutationer undervejs i de her behandlinger. I og med, at man går ind og targeterer et bestemt sted, så udvikles de her mutationer. Hvis ikke de var der fra starten, så har man nu vist, at de kommer i løbet af behandlingerne, for ligesom at overkomme den blokering. Og det er jo så i plasmaet, at man har mulighed for at følge de her ting og se, at de mutationer, de kommer til. Vi har lavet et enkelt studie med det her, hvor vi havde undersøgt primære tumor. De patienter blev behandlet på et tidspunkt, hvor man ikke var klar over det her med mutationerne, man ikke skulle have for at have gavn af behandling. Så der var faktisk også patienter, der havde mutationerne, der fik den her behandling. Og den tidsmæssige udvikling i materialerne her, det er jo så, at man har en primær tumor, man har metastase, og så har vi så plasma fra baseline, det vil sige der, hvor man starter behandlingen op, og så fra progressionstidspunktet, og vi har også prøver ind imellem. Men for overskuelighedens skyld, så har jeg vist det sådan her, at vi havde flere patienter end de her, men dem, der var nogle patienter, som var vildtype i deres primære tumor. Det var ikke så mange, vi havde adgang til metastatisk væv på, men der var nogle stykker, hvor der her var der overensstemmelse, men vi så faktisk også i flere tilfælde, at der ikke var overensstemmelse mellem den primære tumor og metastasen. Så allerede på det her tidspunkt så situationen anderledes ud end ved operationen. Baseline for plasma passer meget godt overens med enten den primære tumor, eller med, hvis vi havde metastatisk væv, så var det den, det matchede bedst. Og vi kan jo så se her på progressionstidspunktet, så har de her fem patienter udviklet mutationer, som vi ved giver resistens over for den her behandling. Og det var igen noget, der kunne ses 2, 3, 4 måneder før, at man så progression klinisk. Så det ville i hvert fald give en mulighed for på et tidligere tidspunkt at stoppe behandlingen eller skifte til en anden. Det kunne jo være, at dem, der udviklede BRAF-mutationer, skulle have en BRAF-inhibitor i stedet for. På den måde kan det være vigtigt at kende den aktuelle molekylære profil, så man kan give den rigtige behandling, i stedet for at give en, der er baseret på en primær tumor. Det var, hvad jeg havde valgt at fortælle om i dag. Det her er nogle af de personer, der har været involveret i de her studier, og vi glæder os til at lave nogle kliniske studier, der kan vise, hvordan det her det kan komme patienterne til gavn fremover. Tak. Nu er der mulighed for at spørge Rikke, både fra salen, men også fra de her, der sidder derude ved, at I Twitter. Og har, det er jo allerede nogen, der måske har gjort. Og, men jeg tænker, er der nogen fra salen, der lige har et spørgsmål? Fordi det, som jeg tænker, der lige du sluttede med, det er, hvad betyder det for patienterne det? Ja. Hvad er potentialet? Både at finde canceren hurtigt, som vi også så, men også, at når det er sådan, at det før det, de der voldsomme behandlinger, de får, hvis de får den forkerte behandling. Altså, hvad er det så, vi... Hvad er potentiale? Jamen, jeg tænker, at der er et stort potentiale, som selvfølgelig også er koblet op på,
hvad behandlinger der er til rådighed. Og vi ser, at alle de nye behandlinger, der kommer, er koblet op på molekylære profiler. I hvert fald rigtig mange af dem. Så der mener jeg jo, det er det helt rigtige at undersøge den aktuelle situation. Altså tage en plasmaprøve, se hvad er der af mutationer på det tidspunkt, hvor man har tænkt sig at behandle. Så det vil jo kunne gøre behandlingen mere specifik og mere individuel. Og det andet, vi tænker, det er jo at kigge på restsygdom. Altså hvis det er jo ved det metastatiske, man giver de her targeterede behandlinger, men ved de lokaliserede, så tænker vi, det er vigtigt at tidligere kunne opdage recidiver, altså være sikker på, at sygdommen er væk. På mange måder, så kan man sige, at man kan tale med sin patient på et mere oplyst grundlag, ikke? Altså, der er noget, man kan snakke om, hvad er mulighederne, når vi ser på en mere oplyst grundlag, end vi har kunnet tidligere. Er det ikke korrekt? Det tænker jeg da helt sikkert. At, så de har en mulighed for at vælge noget fra, hvis det er, at man ikke... Det skal man heller ikke undervurdere, det med, at det måske ikke altid er det rigtige at give en masse behandlinger og kemoterapi, som man... Altså, hvis man kan komme med en begrundet vurdering af, at behandlingen ikke vil have nogen effekt, fordi at man ser de her ting i altså et højt niveau af DNA, for eksempel. Mm. Altså, så er det måske nemmere at tale med patienten om, at man ikke skal give mere, end at man skal fortsætte. Ja. Jeg tænker, altså i forhold til det med recidiv, der bliver, altså, når du, der vil du måske ikke kende til mutationsstatus. Så der vil du måske, der vil du så skulle kigge efter bare generelt cell-free DNA, eller altså et højt niveau, og det er jo så heller ikke sikkert, at alle har så et højt niveau. Så det er så ikke... Nej, det skal være tumorspecifikt. Ja. Og det er faktisk noget af det, vi kigger meget på i øjeblikket, hvordan vi kan finde markører, som... For så skal det være nogle... Som vi kan være sikre på at finde. Nogle generelle markører, og ikke nogle mutationsspecifikke markører. Ja, men de skal være cancerspecifikke. Altså, de skal komme fra tumoren, men vi skal gerne dække så mange patienter som muligt jo, i virkeligheden, helst alle sammen. Så det er helt klart noget, vi kigger meget på nu. Hvordan vi kan finde gode markører til det. Der er jo også mange folk, som arbejder med NGS i forbindelse med det her, fordi man der kan kigge meget bredere på ændringer i tumorprofilerne. Problemet med det er jo følsomheden i det. Man kan kun med meget, meget komplicerede og meget dyre teknikker komme ned omkring de der 0,01 er meget, meget svært at komme ned på, og det er faktisk der, vi skal ned jo. Så derfor har vi valgt at satse på digital PCR for øjeblikket. Det kan være, at en gæst tager mere over om nogle år, hvor man kan kigge bredere og være mere sikker på at finde alle de ændringer, der måtte være. Ikke? Ja. Flere spørgsmål? Jeg tænker på sådan, altså det her, det er lige nu, men hvad kunne fremtidsperspektivet være? Er det, at man får taget en blodprøve, og så man allerede der finder, at her er en cancersuspekt, som man kan gribe ind tidligere? Er det et fremtids... Altså, der er jo mange, der arbejder med det her i forbindelse med diagnose også. Ja. Det er ikke noget, vi har beskæftiget os med, og som jeg måske også har indikeret, så er det jo ikke alle, man kan finde noget af det her ved, når vi taler meget tidlige stadier. Så derfor, er der udfordringer med at bruge det til diagnose i hvert fald. Ja. Men det er ikke utænkeligt, at det kommer på et tidspunkt, at det er jo også noget med teknikkerne. Det er jo det, der har holdt tingene tilbage indtil nu. Altså, det er mange, mange år siden, man opdagede de her cirkulerende tumormarkører, men man har ikke haft teknikkerne til at kunne måle ved andet end metastatisk sygdom. Så der har vi jo rykket os, og der kan det være, at man rykker igen på et tidspunkt, så vi faktisk kan måle så vi kan i forbindelse med diagnostik. Ja, et meget tidligt stadie. Ja.
Marie? Jamen, jeg er nysgerrig på at høre, om det her det kan være med til at gøre behandlingen mere skånsom, eller prognostiseringen. Altså, man kunne jo godt forestille sig, at man kunne bruge de her monitoreringsforløb også til at se, jamen, kan vi stoppe behandlingen nu? Er vi nede i et niveau, hvor vi kan holde en pause? Kan vi altså på den måde gøre det meget mere individuelt, hvordan de her forløb skal tilrettelægges? Ikke om det var det, du tænkte på, eller... Jo, men det kunne også være i forhold til, hvilken behandling man så vælger. Er der noget her, man kan, hvor man faktisk på et tidligt tidspunkt kan gå ind og se, jamen det er måske ikke nødvendigt, eller ja, som du også... Det vil jo være i forbindelse med de targeterede behandlinger, altså at man, hvor der er koblet den her molekylære profil på, der vil man kunne gøre det mere specifikt, og netop ved at screene for de rigtige ting, så se, er der kommet resistens, er der kommet noget andet til, som en anden behandling kan targetere. Der er jo også flere, ved melanomer for eksempel, går man jo ind og laver dobbelt inhibering af BRAF og MEK, fordi man har set, at de har en BRAF-mutation, så udvikler de den anden, så man går ind fra starten af og blokerer begge steder. Og det vil man nok også komme til at se inden for andre cancerformer, at man måske har noget dobbelt behandling eller skifter mellem, fordi at man ligesom ved, at cancerne udvikler sig på samme måde. Hvis du blokerer her, jamen så opregulerer de bare her. Jamen så ved vi, at vi skal holde øje her, og så ind og blokere der. Der var en af dine første slides, hvor du viste noget med, det var et halvt år før eller et eller andet. Betyder det, at man kan starte behandlingen tidligere med den her metode? Eller? Du tænker, altså dem, hvor det går ned, og så det begynder at stige et halvt år før, vi kan se... Ja, det er jo så der, vi skal have lavet nogle studier, der så egentlig viser, hvad konsekvensen vil være af at stoppe der, eller at skifte til noget andet måske. Det skal man nok have undersøgt lidt nærmere. Altså lige nu kan vi det her, vi kan vise, hvordan situationen er, og så skal der lidt flere kliniske studier på måske til at gøre det meget mere konkret. Jamen, hvor er det så, vi kan bruge det her? Hvilke patienter og hvilke situationer giver det mening nu? Det tænker jeg, det er det, der kommer de næste år. Jeg har lige et til spørgsmål. Ja. Altså, du siger også selv, at cancer er en heterogen sygdom og består af mange forskellige typer celler, eller mange celler, og så lad os sige, at vi har den her cancer, og metastatisk cancer, og man monitorerer på en bestemt mutation. Ja, det skal man være meget varsom med. Jo, fordi jeg tænker nemlig også i kraft af, at det er en heterogen sygdom, og at mutationer kan skifte måske undervejs, og måske at de celler, man monitorerer på, de dør på et eller andet tidspunkt, men så har de opnået en anden mutation, de andre celler opnået en anden mutation. Ja. Altså hvad vil potentialet være? Tror du ikke, at man bliver nødt til at måle på mange, enten en... Altså, man skal i hvert fald kende de behandlinger, man er inde at give, skal man jo kende resistensmønstret for. Og det er vi, altså... Der er selvfølgelig flere muligheder, men det virker jo til, at det egentlig er begrænset panel, eller hvad man skal sige, af resistens, der opstår. For eksempel ved de her lungekancer, som får allotinib, de har nogle EGFR-mutationer til at starte med. Jeg tror, det er 60% af dem, eller sådan noget, får en bestemt resistensmutation. De får den der T490M-mutationen. Så det er ikke sådan, at der kan ske alt muligt. Som regel vil det være et begrænset panel af mutationer, der går ind og giver resistensen. Det er det samme ved cetuximab, panitumumab. Der er det lidt bredere panel, men det er stadigvæk nogle begrænsede områder, hvor vi ser det her, mutationerne kommer, når du altså blokerer den pathway. Så jeg tror stadigvæk på, at man kan sammensætte paneler til resistensmonitorering. Men jeg tænker også, at om nogle år, så er man inde og lave NGS på tidspunkter i forløbet. Altså, man kan godt monitorere noget specifikt, men du skal ind og screene en gang imellem for at se,
hvad er der sket her, for eksempel ved opstart af en ny behandling? Ja, for hvad er altså prisen for, eller sådan, sådan altså i forhold til CT-scanning, eller altså, har du nogen idé om med at følge dem, følge patienterne med digital PCR og plasmaprøver i forhold til at skulle bare scanne en ekstra gang? Altså, jeg ved ikke, hvad en scanning koster. Altså, en digital PCR-analyse, hvis vi bare skal kigge efter en specifik mutation, så er det jo en 200-300 kroner, vi snakker om. Og det ligger meget i, at vi skal oprense ret meget plasma. Det er faktisk det, der koster mest. Hvor en NGS, så er det jo nogle 1000 kroner, vi snakker om. Og hvis det skal være en optimeret ekstra følsom NGS, så er det meget dyrt og også bioinformatisk tungt at kigge på. Men, jeg tænker her til sidst, Rikke, ja. Du snakkede om, at det ikke kun var cancer. Hvad er det andet? Hvad kunne det andet være? Jamen altså, det er jo i brug inden for fetale området, hvor man de såkaldte NIPT-analyser, non-invasive prenatal testing. Det er jo der, hvor man har noget fremmed, kan man kalde det, i organismen, som man kan skelne fra det normale DNA i den organisme, det nu. Okay. Så også ved transplantationer er det jo også ved at komme ind, fordi man hurtigt kan se ting omkring afstødning ved at sammenligne donor og modtager DNA. Ja. Så det er sådan de tre områder, det er i brug indenfor. Ja, spændende. Vi vil sige mange tak for en meget spændende indlæg. Og vi har sådan en lille ting til dig. Nej. Tusind tak. Så, Dej, hvor fint. Tak for det. Ja. Tak. Og så synes jeg lige, at jeg vil reklamere for næste gang. Og det er den 10. maj, hvor det er nemlig sådan meget ubeskeden. Der kommer direktionen og snakker om nyt OH. Så der kan I komme og stille spørgsmål til det. Og så skal vi forsøge at svare så godt vi kan. Så vi ses på næste onsdag. Tak for i dag.